Det kunne Magnus-fan her. Jeg er så ven hos en af mine venner og prøver en af mine venners kamera. Og her er han så. Bla, hvordan går det? Au! Ah! Ah! Hold op med det, Bla, ellers bliver jeg sur. Ah, det begynder at bløde. Jeg står her, du kan ikke fange mig. Jeg tror, jeg plukker nogle hende. Nå, hej Rasmus, hvordan går det? Hej. Det er bare fordi, at jeg har så virkelig brug for hjælp. Bla bla er gået helt amok. Nå, men så er det godt, jeg tager den her gun med. Fint. Nu. Skal vi skyde ham? Ja, ellers skal vi ikke gøre det på samme tid. Jo. 1, 2, 3. Nu! Nej! Oliver! Oliver! Nej! Nej! Ja. Hej Bla Bla. Må jeg være din lærling? Bla bla! Bla bla. Hej Bla Bla. Skal vi ikke bare være venner? Jamen, jeg har ikke engang gjort noget ved dig. Nej.